I dag, der går dagens nål til rapperen T.I. Og grunden til, at jeg har valgt at give T.I. dagens nål, det er simpelthen fordi, at i går, der udtalte jeg, at Kanye West, han har lavet et nyt remix af Beyoncé's Drunk in Love. Kanye West er ikke den eneste. Diplo, han har også lavet et remix af Drunk in Love, og det har The Weeknd sådan set også. Og guess what? Nu har T.I. også lavet et remix af Drunk in Love. Og jeg har det sådan lidt, at det er fint nok, at man laver et remix af en sang, man godt kan lide. Det er helt fint, men det kan også blive lidt for meget, ikke? Altså, hvis man har et rigtig fedt nummer, og man så laver et remix af det, tænker jeg, okay, det er også okay fedt. Du kan ikke blive ved. Til sidst bliver det ligesom ødelagt, så bliver det første nummer ligesom bare ødelagt. Du tager jo heller ikke en gammel, fed Disney-film og laver den fuldstændig om. Det synes jeg også bare er forkert. Så jeg ved godt, siger jeg, at Beyoncé har ramt guld med Drunk in Love, men derfor behøver du ikke at prøve at skumme fløden fra hendes maskine, fra hendes mælkekarton. Forstår du? T.I. holder til dit eget. Det kører. Dagens nål.